Okay, Hej hvornår alle, er du? velkommen til mit hårtutorial. Min Okay, videoblog Jo. nummer ring til 3 her på bloggen. Ja. Jeg må undskylde, at det ser lidt mærkeligt ud. Det er fordi mit webcam, eller min MacBook Pro, den virker lidt mærkelig, så man kan kun filme i klemt. Først og fremmest så vil jeg sige, at hvis man skal lave det samme hår, hvis man skal lave det samme hår, som jeg har her, man kan ikke se det så godt, fordi det er ret mørkt, men det er sådan nogle slangekrøller her, ikke? Og så sådan en lille krøl lige her, som er en rigtig unik frisure. Det er en rigtig unik frisure, og det er rigtig svært at lave, fordi det kræver faktisk først, at man... Hvad? Ja. Eller til min 16-årsdag. Min surprise 16. Ja. Ja. Nu bliver jeg lige hyldet ud af den af mine 2 venner. Man kan ikke se dem, fordi de ligger derovre i mørket. Men ja. Hvis man skal lave hår, sådan som jeg har det lige nu, så skal man starte med, at først så skal man få klippet lige pandehår, ikke? Og så skal man få klippet det skråt. Og så skal man lade det vokse så langt, at man bliver nødt til at tage det op med et hårspænde, som jeg har gjort her. Jeg ved ikke, hvor hårspændet er. Jo, det sidder her. Det er det. Denne. Ja, sådan en her. Rigtig nuttet en. Og det skal være fra H&M, fordi ellers så virker det ikke ordentligt. Og så skal man gøre det. Så skal man gøre det, at man skal glatte sit hår med den slags glattejern, som jeg har. Og man skal have det samme. Og man skal bruge sådan noget heat protection spray fra Matas, som dufter rigtig godt. Og det skal man bruge. Og så skal man glatte sit hår. Og så skal man på en regnværsdag, så skal man gå udenfor. Og så skal man sive ned fra toppen af hovedet, hele vejen ned til spidserne af håret, som er her. Og det skal man så cirka gøre i 17,5 minut. Og så skulle man meget gerne få nogle flotte slangekrøller, som er ligesom denne her. Så man ikke så godt kan se virkelig. Sådan en her. Den går sådan her. Og det er rigtig flot, og det er en rigtig unik frisure. Og jeg ved ikke, om andre end mig kan lave den, fordi det kommer selvfølgelig an på, hvordan strukturen af ens hår er. Og hvor slidt det er. Og om man plejer at have glat eller krøllet hår. Men det er i hvert fald rigtig flot, synes jeg. Og så så når man så har gjort det, ikke? Og ens hår har fået de der slangekrøller, så skal man tage sit pandehår, som jeg fortalte om før. Se, nu sidder det rigtig flot lige her. Mit hår. Så skal man tage det her. Det er her. Mit pandehår. Det skal man sætte sådan, så det sidder i en krølle sådan her ved ansigtet, og det synes jeg er ret flot. Og en meget unik frisure, og der er sikkert helt vildt mange, der vil komplimentere den. Og som vil sige til dig, at det er rigtig flot. Nogle vil måske sige, at dit hår sidder dårligt, men det er fordi, at de har ikke sans på, hvordan håret sidder. Men det er rigtig flot. Og det ville selvfølgelig være bedre, hvis jeg havde lys. Men jeg kan bare lave en ny video i morgen, hvor jeg kan vise en anden af mine frisyrer, som jeg kalder for morgenhår. Og den er rigtig flot. Den er super unik, og den er også rigtig nem at lave. Og det bliver bare endnu bedre, hvis man gør, som jeg har sagt i det her tutorial. Altså, lad sit hår gennemsive regn fra toppen af hovedet til spidserne af håret i 17,5 minut. Ja, det var det. Do it yourself slangekrøller. Og det var videoblog nummer 3.